snowies all the time. I love sunny landscapes. I love the sky. Hej alle sammen, og velkommen til vores første tutorial i vores Halloween-serie. I dag viser jeg, hvordan man laver lidt special effects blandet med lidt makeup, så hvis du gerne vil se rigtig uhyggelig ud til den kommende Halloween-fest, så er det værd at se med her. Jeg starter med at rive nogle papirstykker i, altså i stykker, og med min Duo Eyelash Glue, så limer jeg dem fast på min hud. Og det gør egentlig, at vi skaber en fin base for den her mund, vi kommer til at skabe. Så bruger jeg det her kit fra en eller anden butik, jeg tror det er Fakta eller sådan noget. Og jeg bruger den her voks, og det er altså det er lidt besværligt at bruge den her voks. Den skal have lidt kærlighed, og man skal sidde med den i noget tid, før den ligesom gider at være arbejdsvillig. Så det gælder bare om at have en masse tålmodighed, og så sætter man det lige der, hvor man føler for, at det sidder. Og når man så er tilfreds med resultatet, så kan man gå videre. Jeg bruger også en foundation, fordi bare fordi at man er skadet, så må man da godt have en perfekt hud. Og jeg bruger min Revlon Colorstay foundation, og den er lidt lysere i min hudtone, for at jeg ligesom kan se lidt mere død og træt ud. Jeg sørger for at få dækket min nye mund rigtig godt, da den ligesom skal blende ind med min hudtone og virke lidt mere realistisk. Så er det tid til, at vi går videre med munden, og jeg bruger igen det her kit og blander ind i de her to farver, der er den røde og den sorte, for ligesom at skabe et mere tredimensionelt look. Oven på den, der bruger jeg min Kate Moss læbestift for ligesom at igen give den lidt mere dybde og skabe lidt mere spil mellem de her farver. Så bruger jeg de her sikkerhedsnåle, og de er i forskellige størrelser, for at jeg ligesom kan få et lidt mere rodet look. Og jeg skifter vis mellem en stor og en lille, og sætter dem egentlig fast på det her voks, jeg har lagt. Og for ligesom at sørge for, at de bliver siddende og ikke falder af, for det kunne se totalt dumt ud, så sætter jeg dem lige lidt mere fast med et stykke voks mere. Og selvfølgelig dækker jeg lige det med noget rød farve, for at man ikke lige kan se, der sidder et stykke voks lige og titter frem. Så får jeg ikke skal lige en helt død person, så bruger jeg lige den her concealer, og den er fra NARS, det er deres Radiant Creamy Concealer, og jeg bruger den kun under mine øjne. Jeg har ikke tænkt mig at highlighte eller gøre det store ud af mit ansigt i dag, da det egentlig drejer sig mest om den her lidt specielle mund. Woman who will save, I await. Jeg sørger lige for at sætte min makeup med en puder, og det gør egentlig bare, at det holder sådan, så at jeg ikke har foundation ud over det hele, når jeg skal til fest. De øjne, jeg laver i dag, de er ekstremt stille og rolige. Der er ikke noget specielt der. Det er egentlig mest munden, vi skal fokusere på. Så jeg tager bare min New Tude palette fra The Balm, og jeg bruger den her lyse farve på hele mit øjenlåg med mine fingre. Så tager jeg min MAC palette, og så bruger jeg denne her... nu kan jeg ikke lige huske, hvad den hedder, men det er en rigtig, rigtig flot brun farve med en lille undertone, som står rigtig godt til mine øjne. Og jeg blender den bare lige op i globulinen for at få lidt mere dimension. Jeg bruger min brow drama, som ikke har noget mærke på, for det har desværre smidt væk, for ligesom at markere min øjenbryn, og ja, selvfølgelig, selvom jeg er ved at dø, så må jeg da godt have en god øjenbrynsdag. Så bruger jeg lidt eyeliner, og min er fra Maybelline, den er lige ved at tørre ud, så det blev ikke lige verdens bedste eyeliner, men jeg vil gerne lige nå at få den brugt, inden jeg smider den ud. Men hey, det er også okay, vi er også ved at dø, så selvfølgelig må vores eyeliner godt være en lille smule ødelagt. Bagefter påfører jeg så min mascara. Nu til det sjoveste del, og det er det her teaterbåd, som også var med i det her kit.
Og for at det sætter hele det her look sammen, så sprøjter jeg egentlig bare en masse blod ud på min mund og kører selvfølgelig i den her revne, vi har skabt. Og drypper lidt ned af min hage. Faktisk var det der mere et uheld, men jeg fandt sgu ud af, at det så meget godt ud, så jeg kørte med det og skabte også noget over på den anden side. Og når du egentlig har gjort det, så er du egentlig færdig. Du kan selvfølgelig altid vælge at gå ind med noget mere blod eller nogle flere skrammer. Men i hvert fald, det her det var det her look, og jeg håber, vi ses igen næste gang. Woman who is a